Nej, men altså, det er vanvittigt. Og I guess, vi har testet, hvor langt, om den Robin Samsø produkt kan gå i stykker fra det der højde. Oh no. Det er faktisk overhovedet ikke så godt. Oh my god. Well, anyways. Jeg kommer nok til at update jer. Oh my god, den er faktisk flere. Jeg kommer nok til at update jer, når der sker noget nyt med den. Robin Samsø, please sponsor mig. Nej, det er altså ikke så godt. Det var overhovedet ikke med vilje, at den skulle betales. Nå, bye bye.